Ja. Vi skal have fundet en eller anden, som vi kan bruge. Et tool. Et tool. Vi tager... Hvad tager vi? Vi tager... tools. Graphics. Det ser lidt sort ud. Ja, den der. Den der. Okay. Purple points. Kan vi ikke lave den mindre? Jeg vil også have det til at virke. Jakob! Hey! Så du det? Ja, for den er allerede væk igen. Hvordan kunne man så gøre det sådan, at det blev en... Det var en fin figur. Prøv lige igen. Lav lige en ny figur, så vi skal have en... Du skal have en ovalkreds i hvert fald. En ovalkreds. Ja. Den var bedre, tror jeg. Ja. Genkend som figur. Ja. Hallo. Den er sådan lidt mærkelig. Ja. Det gør den ikke. Figur, det kan fandme ikke være nogen tvivl om det her. Nej. Godt, prøv igen. Ja. Pinden. Vi kan også tage... Okay. Altså bliver den bare en kreds, det skal være oval til. På en oval. Lidt mere flad. Ja. Ja. Og så skal vi have den. Shups, shups. Ligesom en vase. Hvad tror du, jeg vil lave? Du sagde en honningkrukke. Hvor du ville stikke fingeren ned i. Okay. Okay. Hvad var det? Vi skulle have en genkendelse. Hvad var det igen, du gjorde? Det var det der med figur. Ja, nu skal den jo bare på almindelig penne, ikke? Nej. Eller hvad? Jo, almindelig penne. Ja. Okay. Jeg vil lave... Tror du, den kan kende det? Nej, prøv lige. Ja, men jeg er da ikke romkugler derhjemme. Og vi havde lidt tid. Sådan der. Den er god. Den er bare mega perfekt, og så kommer bare den nedenunder. Det er godt. Den er ovale kreds, den er bare mega perfekt, og så kommer den dernede. Okay. Honning. Ja. Det var så godt. Har vi filmet det? Nå. Hvad? Hvad er det, du laver med øl?